dansk films største oplevelser kommer på dette teater. Det er den danske folkekomedie succes, historien om Hjortholm, bygget over Sophus Bauditz kendte roman, hvis spændende handling udspilles omkring den storslåede Vildmose. I hovedrollerne ser de en række af dansk films mest kendte kunstnere. Svend Methling som Dr. Ries, Ellen Gottschalk som Tante Rose, Peter Malberg som Grev Heinrich, Johannes Meyer som Anders, Anne-Marie Juhl som Komtesse Fanny, Preben Nergård som Erik Kongsted, Karen Poulsen som teaterkvinden Anne Steffens, Ib Schönberg som gårdejer Kielsen, Jørgen Jeppesen som sagfører Bro, Henry Nielsen som Landposten, Betty Helsengren som Stine og Bister. Men jeg ser også redningen. Redningen? Hvad er det for en redning? Skatten. Åh, gør lille Anne. Skatten. Jeg har gemt i Vildmosen. Gud, skatten. I det sunkne slot. Hvorfor kan de egentlig ikke lide mig? Er det mit udseende, der er noget i vejen med? Nej, jeg har som aldrig tænkt på, hvordan de ser ud. Men drik nu ikke for meget. Husk på, at spiritus forkorter livet. Ja, jeg vil indrømme mig, at tiden den regner jo hurtigt, når man sidder sådan og får en 3-4 en enkelt ting. Er greven klar? Ja, kører klar. Nej, så kører jeg. Det er jo en nat, jeg ikke kunne sove. Lige i det øjeblik klokken slog 12, så åbnede dørene, og der stod hun. Helt blå gård i ansigtet.